أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Kære brødre og søstre, alhamdulillah, endnu en mulighed for at minde mig selv og minde jer om lidt regel for at opnå ændringer i vores liv, for at opnå Allahs barndals tilfredsstillelse, for at opnå succes, for at opnå, at vi selv er tilfreds og hviler i os selv. Allah subhanahu wa ta'ala gang på gang giver os en mulighed efter den anden for at komme tættere på Allah subhanahu wa ta'ala. De her muligheder er til rådighed, så længe at vi lever. Så længe at vi trækker vejret. Så længe at Allah subhanahu wa ta'ala har givet os aql, forstand til at forstå og reflektere, så er der mulighed for at lave khairat. For at lave rigtig mange gode ting. Allah han vælger nogle dage over andre. Allah han vælger nogle tidspunkter over andre. Allah vælger nogle måneder over andre, hvor at det at lave godt giver ekstra belønning. Søndag er ikke som sådan en speciel dag for os i forhold til Jum'ah. Men det er en mulighed, hvor vi nu sidder og ihukommer og tænker på Allah subhanahu wa ta'ala, at vi vil kunne mærke den velsignelse, der er i at sidde i en jama'ah og lave dhikr, tasbih af Allah subhanahu wa ta'ala, rose Allah, takke Allah, søg Allahs hjælp. Alt det, når det sker, så sker der noget ude i universet, og der sker noget her i den her dunya, der sker noget med vores krop og vores sjæl. Så Allah han lader den ene mulighed efter den anden komme. Og vi skal takke Allah subhanahu wa ta'ala for, at vi er i den mulighed. Nå. Yes. Jeg vil, før jeg glemmer det, jeg ved, det er tradition tro, brødrene og søstrene, som har sørget for, at du ved, stolen er på plads, og lyset er tændt, og alt er opstillet. De sørger for, at der er noget frugt i pausen. De sørger for at være, du ved, hvad hedder det? Ikke Allahs tjener. Maraklafik. Da. Tjener er Allahs hus. Man skal lige huske, hvad det står for. Team da. Må Allah belønne den, brødrene og søstrene, for den indsats, de gør. Og hvis der nogensinde nogen af jer, der tænker, Allahu Akbar, jeg kommer her en halv time før, stiller stolene op, sørger for, at stolene bliver sat på plads, og jeg får belønning for alt det khair, der er foregået. Alt det khair, folk tager med herfra, det får jeg en kopi af. Blot ved at komme og hjælpe med at stille stole op. Det er altså, jeg vil ikke kalde det billige point, brødre og søstre, som knokler med det her, men det er altså lidt tjente penge, som man kan få ved at komme her lidt tid før og lave de her ting. Så hvis der er nogen af jer, der føler, at I godt kunne tænke at komme her noget tid før og hjælpe med at sørge for, at der er pænt og flot, kom og gør en forskel. Plus at spørgsmålsrunden, vi vil forsøge i dag, at efter Maghrib, at vi vender tilbage og tager nogle spørgsmål og slutter af cirka kl. 17, for det er allerede kl. 4, der går Maghrib ind. Så inshallah, det var nogle af de ting, jeg ved, de plejer og vil have, jeg skal minde jer om. Og nu tror jeg, jeg har gjort min pligt i forhold til at tjene Allahs hus. Husk at lave dua for de brødre og søstre, der arbejder med det her. Men nu er vi her i dag med endnu en mulighed for at komme tættere på Allah subhanahu wa ta'ala. Og en af de emner, som der er blevet valgt i dag til dars, er dua. Dua, det at vi ihukommer Allah subhanahu wa ta'ala. Roser Allah, søger Allahs hjælp. Hvordan gør vi det? Hvad er de gode måder, hvorpå man kan lave dua? Hvad er vigtigheden og det noble i at lave dua? I virkeligheden, vores salat, det er en dua. Det vi gør fem gange om dagen, det er en dua.
Og i den, der læser vi Al-Fatiha, det er en dua. Alle de her elementer er i virkeligheden hvad? En dua. Men der er nogle specielle ting, som man kan gøre ud over ens salat og ens ibadah. Ens tilbedelse ud over ens salat. Så er det som om dua, det er vores, det er vores fort. Vi har søjlerne i vores fort ind i, som er vores salat, vores faste, søvn, vores hajj, vores zakat. Alle de her elementer, det er søjlerne. Uden dem, så er der ikke noget islam. Tag en søjle ud, og der er ikke noget islam. Derfor skal vi ikke nødvendigvis blande de her to ting og tage fortet, som skal beskytte os før søjlerne. Så vigtigheden af den her er i den rigtige rækkefølge. Vi forventer, eller man kunne forvente, at vi ved, at salat, det er wajib for enhver muslim. Wajib. Obligatorisk. Der er ikke noget, der kan forhandles med. Det skal bes stående, siddende, liggende, med dine fingre, med dine øjne, hvis ikke du kan bevæge dig. Allah har ikke fjernet pligten for at bede på nogen som helst tilstand. Andet end, når du er sovende, eller hvis du mister din akl. Og for den, der er under pubertetsalderen, så er det obligatoriske i hvert fald ikke noget, vedkommende skal stå til ansvar for. Så vi er over det element, der hedder, at der er fara'id, wajibat, som vi skal fokusere på. Før vi begynder at sige, at det hele skal handle omkring dua. Ligesom vi har nogle brødre og søstre, der hver fredag kæmper for hvad? At komme til Jum'ah. Og hvis ikke de kommer til Jum'ah, så bliver de ked af det, og de bliver frustreret, og de kæmper for det. Og i virkeligheden, selvom vi værner og elsker Salatul Jum'ah, det er en af de bedste salat, som vi kan læse. En af de bedste dage, der findes. Men den er ikke wajib. Der sker noget, hvis man med vilje misser sin jum'ah efter tre gange, så begynder man at blive blandt dem, der er syndige. Men det er ikke wajib. Hvad der er wajib, hvad der er obligatorisk, det er de fem salawat. De skal bes uanset hvad. Det er blevet sagt en gang, vi siger det, 10 gange, vi siger det igen og igen. Skole er ikke en undervisning. Skole er ikke en undervisning. Forhåbentlig skole er en undervisning. Skole er ikke en undskyldning. Dit arbejde er ikke en undskyldning. Selv din sygdom er ikke en undskyldning. Din travlhed er ikke en undskyldning. Intet er en undskyldning. Undtagen de få situationer, hvor du virkelig er havnet midt i noget, og du kan ikke komme til. Og jeg vil næsten ikke give nogle eksempler, fordi så begynder folk at tage fat i de eksempler og sige, aha, hver dag for mig er sådan et eksempel, så jeg kan ikke bede. Så det her element med, at folk kommer hjem og beder alle deres salawat, deres fajr, dhuhr, asr, når de kommer hjem fra skole eller fra arbejde, fordi de ikke har muligheden, det går ikke. Og jeg er sikker på, at der er mindst 10 spørgsmål, 20 spørgsmål, som er lidt, jamen hvad nu hvis, og hvad nu hvis jeg er i den situation, og hvad nu hvis det sker? Vi skal vide med 100% sikkerhed, alle de her hvad nu hvis, er der et svar på. Fiqh-mæssigt er der 100% et svar. Men rent hidayah-mæssigt, vejledningsmæssigt fra Allah, hjælpmæssigt, er der også 100% svar. Det vil sige, at Allah subhanahu wa ta'ala vil kunne lytte til de problemer, du har, hvorved at du ikke kan bede til tiden, og Allah vil fjerne dem for dig. Fordi Allah ser, at du gør noget ved det. At du ikke bare sætter dig ned og siger, jeg er i skole, og jeg kan ikke rigtig finde nogle klasser, og hvis jeg finder nogen, så er der lige pludselig nogen, der kommer og dukker og spørger op, og hvem er du, og de vil smide mig ud af skolen og på mit arbejde, og alle de her ting, de holder ikke. Så inshallah, hvis vi er enige om, at det her er efter, at vi er enige om søjlerne, som er salat og sawm og hajj og zakat og alle de her ting, så kommer den her forebyggende element, støttende element, der hedder dua. Vi har søjlerne, og så bygger vi bare en mur rundt omkring.
I tilfælde af, at der skulle ske noget med søjlerne, de begynder at blive svækket, så har vi bare en mur, der beskytter søjlerne. Og den mur, den hedder dua. Du laver din salat, og så efter din salat, så siger du, oh Allah, accepter min salat. Oh Allah, tilgiv mig. Oh Allah, lad mig leve, så jeg kan bede min næste salat. Oh Allah, gør mig stærk, giv mig helbred, så jeg kan bede til dig og søge din hjælp. Dua er det element. Og det ene kan ikke lade sig gøre uden det andet. Der er en rækkefølge. Men det hedder så ikke, at Akhi ul-Karim, når jeg har bedt min salat, jeg nægter at lave dua, fordi det er ikke wajib for mig. Jeg nægter. Hvis man har den holdning, der hedder, at når jeg har lavet min salat, hvorfor skal jeg sidde og lave tasbih? Ja, akhi, er det wajib for mig at lave tasbih? Nej, det er ikke wajib. Okay, så vil jeg ikke lave det. Så er der et problem. Så er der et sunnah forståelsesproblem. Når Rasulullah sallallahu alaihi wasallam har sagt, at efter du har lavet din salat, og du bliver siddende, hvor du har lavet din salat, efter du har lavet din taslim, du bliver siddende, og du laver din adhkar, Allah vil tilgive alle de synder, du har begået, på den dag, indtil den salat. Hvordan kan man sige til sig selv, at det ønsker man ikke? Hvordan? I har sikkert lagt mærke til det. Man har bedt sin salat, assalamu alaikum, alhamdulillah, assalamu alaikum, og med det samme folk, de hopper op. Og mange af dem, ved I hvad de laver, når de hopper op? Så stiller de der sig bare over ved væggen, og står og kigger, eller begynder at tale, eller også går de bare, og de har ikke rigtig travlt. Vi skal minde hinanden om, at efter salat, så er der et tidspunkt, der hedder dhikr. At du laver din tasbih, du laver din dua, du laver nogle adhkar, og Allah subhanahu wa ta'ala, han tilgiver. De er lige så vigtige, som efter det, at vi laver salat. Men lad os prøve at kigge på nogle af de noble ting, der er ved den her smukke, smukke handling, der hedder at lave dua. Lad os kigge på elementerne af de her ting. Allah subhanahu wa ta'ala, han siger i Al-Quran, فَذْكُرُونِ أَذْكُرْكُمْ. Husk mig, og jeg husker jer. Allah subhanahu wa ta'ala siger, så husk mig, og jeg vil huske jer. وَشْكُرُولِي وَلَا تَكْفُرُون. Og tak mig, og vær taknemmelig over for mig, og vær ikke dem, som benægter Allah subhanahu wa ta'ala. Lad mig være blandt dem, der laver kufr på Allah, at Allah subhanahu wa ta'ala ikke eksisterer. Men hvis vi bare lige stopper op et øjeblik og tænker på فَذْكُرُونِي أَذْكُرْكُمْ. Tak mig, eller ihukom mig, og jeg vil ihukom dig. Med andre ord, vi siger subhanallah, og Allah han nævner vores navn. Vi siger alhamdulillah, og Allah han nævner vores navn. Vi siger Allahu Akbar, og Allah subhanahu wa ta'ala nævner vores navn. Der kommer en hadis Qudsi, hvor vi præcis får at vide, hvordan han nævner vores navn, Allah subhanahu wa ta'ala, og hvorhen han nævner det her navn. Blot ved, at du siger subhanallah, walhamdulillah, wallahu akbar. Det er vores iman 100%, at lige her, som vi siger det her, er Allah ved at huske os med vores navn. Det er ikke bare fulan eller ham, der siger det og det. Det er ved dit navn. Og at vide, at Allah har nævnt dig og mig med vores navn, det burde være nok til, at vi går rundt og ikke laver andet, end at sige alhamdulillah, walhamdulillah, wa subhanallah, walhamdulillah, wallahu akbar. La ilaha illa anta, subhanaka inni kuntu min al-zalimin. La ilaha illa Allah, wahdahu la sharika la. Hele tiden bliver ved med, at ihukom Allah. Og de her adhkar er ikke svære. Hvem kender ikke subhanallah? Hvem kender ikke Allahu akbar? Hvem kender ikke alhamdulillah? Det er de mest anvendte adhkar, som Rasulullah har lagt op til, og sagt, den bedste handling, du kan udføre om dagen, det er, at ihukom Allah subhanahu wa ta'ala. Og vi skal ikke småliggøre det. Vi må ikke småliggøre den her handling. Den kan ændre alt i vores liv. Og vi har masser af spændende historier, inspirationer fra salaf,
fra nogle af de bedste af de bedste generationer, fra sahaba til tabi'in, fra tabi'a tabi'in, de her tre af de bedste generationer, når de i deres liv dagligt huskede Allah konstant, stående, siddende, liggende, i al deres tilstand, der huskede de Allah. Allah, han huskede dem så meget, at subhanallah, de skulle bare spørge en gang, og Allah, han gav. Og vi vil i dag også tale lidt omkring, hvad vil det sige at lave dua, og du har lavet dua hver dag, dag ud, dag ind, om natten, om dagen, der sker ikke rigtig noget. Hvad er forklaringen på, at vores dua ikke er blevet hørt? Hvad er visdommene bag det? Fordi hvor mange har også har ikke prøvet at lave dua, og vi laver dua hver dag, hvad der går der en dag, to dage, tre dage, begynder vi at kigge på uret, og så er sådan en, så subhanallah, der er gået en uge, mand. Hver dag jeg beder, åh Allah, hver dag, hver dag. Du har hørt, ikke? Du har lyttet til mig, ikke også? Folk begynder at komme i tvivl. Lytter Allah? Siger jeg det forkert? Er det overhovedet en dua, der skal opfyldes? Man kommer i tvivl om rigtig mange ting, og den her tvivl er bare ødelæggende. Den kan ødelægge vores iman, vores aqida fuldstændig. Fordi den, der har skabt alt, hvad der er mellem himmel og jord, du begynder at tvivle. Lytter han overhovedet? Forstår han min dua? Ved han, hvad det er, jeg ønsker? Hvorfor svarer han mig ikke? Det her, det er destruktive tanker, og de skal ud af ens system. Fordi de er med til, at vi mister håbet for vildt. Vi bliver deprimeret, og vi kommer til at lave kuffer til en vis grad, hvor vi siger, er der overhovedet noget, der lytter? Har I ikke set, hvor mange, der stiller det spørgsmål? Med al den vold, med al den sygdom, og alle folk, der dør, al den ondskab. Er der overhovedet en skaber, den barmhjertige, den nådige? Hvor mange har I ikke hørt sige det? Ikke muslimer, såvel som muslimer, der begynder at tvivle på Allahs rahma, på Allahs nåde, på grund af de her ting, på grund af de her tanker. Allah subhanahu wa ta'ala siger også, Ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira. Og i troende, og jer der tror, lav dhikra af Allah rigtig, rigtig meget. Og når Allah han siger meget, så er det altså ikke små ting, han beder os om. Det er ikke sådan, at du siger, subhanallah, alhamdulillah, wallahu akbar, og så er du færdig for i dag. Du sætter et stort kryds i kalenderen, så jeg har lavet min dhikr. Imam Ahmad ibn Hanbal, rahimahullah, en af de største ulamaer, der fandtes, en af dem, der var skaberen, ikke at han selv ønskede at skabe, men at min madhab blev skabt ud fra Imam Ahmad ibn Hanbal. Man siger, at den dag han døde, på samme dag blev han begravet. Fra han døde til han blev begravet, var det i løbet af den samme dag. I den periode nåede 1,5 million mennesker at samle sig. 1,5 million mennesker nåede at samle sig til hans begravelse. Så stor en person var Imam Ahmad ibn Hanbal, rahimahullah. Folk, de elskede ham for hans ydmyg, og folk, de elskede ham for hans viden. Men I ved, ligesom der er nu, subhanallah, yani, nogle af os historiefortæller kommer på YouTube og kommer andre steder og siger, ja, mashallah, det er dig, der fortalte den der historie om Khidr, og det var dig, der fortalte. Khalas, i dag Facebook og YouTube, folk, de lige pludselig, de yani, kender folk, der har fortalt historier og fortalt. Men dengang ulama, man kendte den kun ved navn. Imam Ahmad ibn Hanbal. Folk vidste, hvem det var. Langt væk fra, hvor han boede. Folk havde aldrig set ham. De ved ikke, hvordan han ser ud. Han kunne være hvem som helst gående, og folk ville ikke vide, hvem han var. Og Imam Ahmad ibn Hanbal, han plejede at besøge rigtig mange massages, og holde rigtig mange durus, og holde rigtig mange foredrag. Og han gav rigtig meget viden til folk. Han elskede det. Og en dag, der var han i en masjid langt væk fra, hvor han bor, og det blev aften. Og han gik ind i masjid for at sove. Vagten derinde, og I kender nogle af de her vagter, subhanallah. Når det er tid til at lukke efter Isha, så skal der lukkes. Og hvad gør de her vagter? De jager alle sammen ud. De siger, yalla, yalla, khuruj, khuruj, afsted med dig, ud. Og Imam Ahmad ibn Hanbal bliver bedt om at gå ud af den her vagt. Imam Ahmad ibn Hanbal kunne sagtens have taget sådan et kort op og sige, ved du, hvem jeg er? LAPD, Ahmad ibn Hanbal.
Ti stille, det er mig, Jan. Jeg er totalt berømt. Men Imam Ahmed, han bliver meget ydmyg. Han tager sin bøger, og han siger til, jeg har faktisk ikke rigtig et sted at sove i nat. Så giv mig tilladelse til at sove her. Men den her vagt, han har en pligt, han skal nå at hjem og spise risengrød, eller hvad han skulle. Og han vil ikke noget som helst. Han siger, jeg skal låse ud. Så hvad gør han? Efter at han ligesom får... Eller han smider ham ud af masjid. Han smider Imam Ahmed ibn Hanbal ud af masjid. Imam Ahmed ibn Hanbal, han går ud, og han respekterer det. Så han lægger sig ved trappen for at hvile. Så den her vagt, den begynder at lukke. Han kommer ud, og han ser ham ved trappen. Han siger, hvad laver du? Det er også en del af masjid. Jeg lader ud, væk herfra. Og det værste er, at han tager fat i hans ben. Historien fortæller, at han tager fat i Imam Ahmed ibn Hanbals ben og trækker ham og smider ham midt ud på gaden. Subhanallah. Det er efter Isha, og det er mørkt. Og der ligger Imam Ahmed ibn Hanbal. Tæt på, der er der en bager. Han har en butik, der skal åbne om natten. I ved, man bager om natten for at være klar om morgen. Så han ser den her person ligge på gaden, og han siger, Akhi, kom her. Min bager er åben. Kom ind til mig. Du kan sove her. Imam Ahmed ibn Hanbal, han takker ham. Han siger, Jazakallahu khair. Og han går ind, og han lægger sig. Og i løbet af natten ser Imam Ahmed ibn Hanbal, at den her bager, under hele hans tid, hvor han laver sin brød, der laver han tasbih. Du ser ham arbejde, og han siger, Subhanallah, walhamdulillah, wallahu akbar. La ilaha illallah. Subhanallah, walhamdulillah, wallahu akbar. La ilaha illallah. Og Imam Ahmed ibn Hanbal er i gang med at kigge, alt imens han ser den her person lave tasbih, tasbih, tasbih. Og Imam Ahmed ibn Hanbal, han bliver utrolig imponeret. Det er ikke en time, to timer. Det er hele natten, der hører han ham lave tasbih, lave dhikr. Hele natten. Og Imam Ahmed ibn Hanbal, han bliver utrolig imponeret. Så om morgenen, når han står op, så siger han til ham, Akhi ul-Karim, hvor længe har du gjort det her? Så siger ham bageren, hvor længe har jeg gjort hvad? Han siger, lad tasbih om natten på den måde. Han siger, det har jeg gjort hele mit liv. Så siger Imam Ahmed ibn Hanbal, subhanallah. Så bliver han nysgerrig. Så siger han, hvad har du så fået af Allah? Han vil gerne vide, med den her kraft, der er i at lave dua, hvad har Allah givet dig? Så siger han til ham, Wallahi, jeg har aldrig lavet en dua til Allah, uden at Allah han opfyldte den. Aldrig lavet en dua, og rejst mine hænder til Allah, uden at Allah har opfyldt min dua. Så siger han bæren, undtagen én ting, siger han. Han sagde, jeg har lavet dua til Allah, og Allah, lad mig se Imam Ahmed ibn Hanbal. Den er ikke blevet opfyldt endnu. Og Imam Ahmed ibn Hanbal, han begynder at græde. Han siger, subhanallah. Han giver ham et kram. Han siger, min bror, Allah har trukket mig ved mine fødder og smidt dig ind i din bager. Det er din dua, og det er din tasbih. Det er din dhikr. Det er den kærlighed, Allah har til den, der laver tasbih til Allah. Og det eneste, han sagde, det er subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illa wallahu akbar. Det er, når folk, de har et bånd til Allah, og de elsker Allah. Allah, han spørger, hvad ønsker du, min slave? Jeg står klar til at give dig, hvad du vil have. Og det kræver ikke særlig meget brødre og søstre. Det kræver oprigtigt, at man ønsker Allahs tilfredsstillelse. Så når vi hører de her historier, når vi ser Allah, han nærmest i overalt i Al-Quran siger til mennesket, i hu kom mig, og jeg vil i hu kom dig, tænk på mig, og jeg vil tænke på dig. Hvad er det, der holder os tilbage? Ma gharraka bi rabbika al-karim. Hvad er det, der har snydt dig til at lade mig kende? Allah han siger, ma gharraka bi rabbika al-karim. Hvem er det, der har snydt dig? Hvem er det, der har forført dig? Hvem er det, der har bedraget dig til at tro på andet end mig? Jeg ønsker kun khair for dig. Jeg har skabt dig. Jeg elsker dig, jeg åh menneske. Kom tilbage til mig, fordi du skal tilbage til mig på et eller andet tidspunkt. Så hvorfor har vi den her takabbur? At vi nægter at lære vores Rabb at kende, når vi skal tilbage til vores Rabb. Hvorfor bliver vi ved med at gå imod det, vi ved, der er khair for os?
Det er kun på grund af vores uvidenhed. Det er kun på grund af, at vi som muslimer ikke aner den khair, der ligger i dua og den adhkar, og det, at vi uhukommer Allah subhanahu wa ta'ala. Husk på de her historier, husk på de her ayat. Hver dag, du bliver utryg, du bliver ked af det, du føler dig deprimeret, du føler, nu folk, de snakker om vinterdepression. Hos en muslim, der laver sin dhikr og laver sin tasbih, der er ikke noget, der hedder vinterdepression. Aldrig. Ikke noget, der hedder det. Dit hjerte, det gløder med varme, og det varmer hele din krop, og dem, der er i nærheden af dig, de bliver varmet ved at være sammen med dig. Det kommer af hvad? Konstant. At ihukom Allah subhanahu wa ta'ala. For Allah, han elsker os, og wallahi, vi skal elske Allah subhanahu wa ta'ala. وَذَاكِرِينَ اللَّهَ كَثِيرًا وَذَاكِرَاتٍ أَعَدَّ اللَّهُ لَهُمْ مَغْفِرًا وَأَجْرًا عَظِيمًا. Dem, som laver meget dhikr, er mænd og kvinder. Allah har forberedt til dem tilgivelse og en stor belønning. Og igen tilbage til det, når en konge skulle komme og sige til mig, kom lige forbi mit slot. Jeg har en belønning, som er meget, meget større, end du nogensinde har fået. Det er kongernes konge, der siger, at dem, der laver dhikr, meget af mænd og kvinder, jeg har til dem forberedt noget stort. Og for wallahi, vi vil se det på dommedagen. Vi vil se det, når vi kommer ind i denne og vi siger, subhanallah, var det det, jeg fik ved at lave den her dhikr? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, han siger i en hadith, forskel mellem den, som ihukommer Allah, og den, som ikke ihukommer Allah, er ligesom forskel mellem den levende og den døde. Sammenligning, en anden riwayah siger Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sammenligning af det hus, hvor i Allahs ihukommelse, og det hus, hvor i Allah ikke ihukommes, er ligesom den levende og den døde. Det her, det er altså ikke småting, at Rasulullah kalder os for at være levende eller døde, eller vores hjem er levende eller døde. Det er det ene, at der ikke bliver læst Quran og lavet dhikr i et hjem. For slet ikke at snakke om alle de shayatin-handlinger, der foregår i nogle hjem, hvor der bare bliver set haram og hørt haram og gjort haram. Lad os slet ikke snakke om, at du har et helt neutralt hjem, som der ikke er noget dhikr i, men der er heller ikke noget haram. Selv det bliver kaldt for et hjem, der er dødt. Det kunne lige så godt ikke eksistere. Det menneske, der ikke laver dhikr, kunne lige så godt ikke eksistere. Det hjerte, som ikke er berørt af dhikr, kunne lige så godt ikke eksistere. Om det er levende eller om det er dødt. Men den, der laver dhikr, han lever. Hans hjerte lever. Og vedkommendes hjem er i konstant baraka. Vedkommendes hjem er i konstant velsignelse. Konstant. Malaika, de skifter post. De skifter post. De skifter ud fra tusinder, der kommer ind i dit hjem, til tusinder, der går og laver skift. Og de spørger, hvordan fandt du min abd? Hvordan fandt du ham? Gruppen, der er på vej op, siger, jeg fandt ham i ibadah, i dhikr, i tasbih. Og dem på vej ned, de kommer, og de ser hvad? De ser ham i ibadah. De ser hende i ibadah. De ser hende i dhikr og i tasbih. Og malaika, når de møder hinanden, de går hen og roser den person, som de har mødt. Så vi har enhver grund til at aldrig at være i den situation, hvor malaika er på vej op og siger, jeg fandt ham i en lidt ubehagelig situation. Jeg håber ikke, I finder ham i den ubehagelige situation. Lad ikke være det, der er kommunikation med en malaika. De forlader jer i tasbih, og de finder jer i tasbih. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, han siger i At-Tirmidhi, skal jeg ikke fortælle jer om den bedste af alle gerninger, dyder og de mest hellige gerninger hos Allah, som vil gøre mere for at hæve jeres positioner hos Allah, og er bedre for jer end udbetaling af guld og penge? De as-sahaba, de sagde, sandelig, ja Rasulullah, fortæl os. Han, sallallahu alaihi wasallam, han sagde, husk Allah. Lav dhikr af Allah. Det er bedre end noget som helst, der findes mellem himmel og jord. At vi husker Allah, som har skabt os og som elsker os. Allah subhanahu wa ta'ala siger i en hadith Qudsi. Han siger, Allah subhanahu wa ta'ala siger,
Sandelig, jeg er som min slave formoder tænker om mig. Og jeg er med ham, når han husker mig. Så hvis han husker mig for mig selv, husker jeg ham for mig selv. Og hvis han husker mig i en gruppe, så husker jeg ham i en gruppe større end hans. Og hvis han nærmer sig med en håndslængde, så nærmer jeg ham med en armslængde. Og hvis han nærmer mig med en armslængde, nærmer jeg ham med flere armslængder. Og hvis han tager et skridt mod mig, der skynder jeg mig mod ham. To ting, lad os kigge på det her. Nummer et, der står ikke, Allah tager skridtet mod dig, så skal du tage skridtet. I alle de her elementer står der, du tager det første skridt, og Allah står klar til at tage det næste skridt. Du tager et lille skridt, og Allah kommer løbende hen mod dig. Du nævner ham i en gruppe her, og Allah nævner dig i en endnu større gruppe. Og ved hvad den gruppe består af? Malaika. Malaika kalder på Jibril alayhi salam og siger til ham, åh Jibril, jeg elsker Ahmed. Jibril, du skal også elske Ahmed. Og Jibril, han siger, jeg elsker Ahmed. Og han går ned og siger til de andre malaika, Allah elsker Ahmed. Jeg elsker Ahmed. I skal elske Ahmed. Så Allah elsker Ahmed. Jibril a.s. elsker Ahmed. Og malaikerne, de elsker Ahmed. Jibril, Allah han kalder på Jibril og siger, ja Jibril, kom her. Jeg elsker Fatima. Du skal elske Fatima. Jibril a.s. vil sige, jeg elsker Fatima. Han vil gå ned til malaika og sige, malaika, Allah elsker Fatima. Du skal elske Fatima. I skal elske Fatima. Nu tager I jeres navn. Nu tager I jeres eget navn og siger til jer selv, Allah har lige sagt, jeg elsker, og så nævn jeres navn. Prøv at se, hvordan det føles at vide, at Allah han nævner os ved vores navn og siger til Jibril a.s., du skal også elske den person. Hvis ikke sådan noget varmer i vores hjerte, hvad skal så varme i vores hjerte? Hvad skal der til? Khalas, så er det som Rasulullah han siger, forskel på den, der laver dhikr, og den, der ikke laver dhikr, er det hjerte, der er dødt, og det, der er levende. For hvis ikke det varmer i vores hjerte, hvis det her det bare er historier, det er bare fortællinger, ja, ja, Allah han nævner mit navn, men hvad er der på fjernsynet, eller hvad er der næste program, eller hvornår spiller de fodbold, eller hvad det nu er, der bekymrer en mest, så er det, fordi hjertet lige nu har brug for noget hjertemassage. Og hjertemassage kommer af hvad? Det kommer af dhikr. Allah SWT nævner så fra Al-Quran mulighederne for at få belønning. Den, som reciterer et bogstav fra Allahs bog, Rasulullah han siger det her, vil få en belønning det og 10 gange mere. Rasulullah han siger, jeg siger ikke, at alif, lam, mim er et bogstav samlet. Jeg siger mere, at alif er et bogstav, 10 point. Mim er et bogstav, 10 point. Lam er et bogstav, 10 point. Alif, lam, mim, værsgo, du har 30 belønninger allerede der. Og det her, det fortæller os, at subhanallah, små gerninger kan nå store belønninger. Sådan er Allah subhanahu wa ta'alas rahma. Allah subhanahu wa ta'ala fortæller os, og Rasulullah fortæller os omkring kærligheden ved dua. Lad os gå lidt til nogle af de mere praktiske elementer ved dua. Allah subhanahu wa ta'ala, han elsker, at man laver dua. Der er en hadith, der siger, at der er ikke noget, der er mere nobel for Allah subhanahu wa ta'ala end dua. Og der er en hadith, der siger, at dua er den bedste form for ibadah. Dua er en form for ibadah. Dua er ibadah. Så når vi laver dua, så skal vi huske på, at det er ligesom, at du er i gang med at lave ibadah. Når du laver din salah, I ved wudu, det er ibadah. Dhikr er ibadah. Salah er ibadah. Ibadah betyder i virkeligheden hvad? At vi tilbeder Allah, og at vi husker på Allah som den eneste, der kan gøre noget for os. Så det er ikke små ting. Når du går på gaden, og du blot tror, du siger, Subhana Rabbi al-A'la. Subhanallah, alhamdulillah. Eller du roser Allah, eller du takker Allah, nævner alle de her gode ting ved Allah, så er du i gang med at lave ibadah. Kræver den her form for ibadah wudu? Nej. Man kan sagtens sige de her ting, uden at lave wudu. Det eneste, det kræver, som er wajib, som er en shart for at lave salat,
det er wudu. Men dua kræver ikke, at man laver wudu. Er det bedst, at man er i wudu? Absolut. Er det bedst, man er i wudu hele tiden? Helt sikkert. Og I ved, I hører folk, jamen jeg kan ikke holde på min wudu, og der er altid noget galt, jeg tror, jeg er syg, og det eller andet. Akhi, det kan være, du spiser mange af de der bønner, som du har derhjemme. Al-ful, er det ikke det, det hedder på egyptisk? Hvis du spiser de der, det bomber, så bum, så kan du ikke holde på din wudu. Mange gange er det, fordi vi drikker og spiser ting, som ikke er særlig gode for vores mave. Lad være med at give, yani, Allah, Allah har bestemt for mig, jeg kan ikke holde på min wudu. Og vi skal heller ikke holde på wudu, så vi begynder at få smerter i maven. Der kan være nogen, der har problemer, men de fleste af gangene er det om at lave om på sine kostvaner. Nu skal vi heller ikke småliggøre det. Folk der tænker, nu sidder han og gør sjov med en sygdom, jeg har i maven. Ellers hvis du har fået en diagnose fra din læge, der hedder, ja, du har en sygdom i din mave, der gør, at du bare fyrer gas af hele tiden. Ellers du har faktisk lov til at have nogle bestemte regler, hvis du spørger en sheikh omkring det osv. Der er nogle bestemte regler, hvis det er en sygdom. Men fleste af gangene, man, du har lige, subhanallah, bare flækket sådan en burger, så har du taget en halv liter Faxe Kondi, og så har du lige taget sådan en ordentlig, du ved, peanut Snickers bar, og det er bare sådan, jeg kan ikke forstå, hvorfor jeg kan holde på min wudu. Ellers din forståelse er, hvad du har spist. At lave dua er at adlyde Allah oprigtigt. Igen går vi tilbage til, at vores salat er dua. Al-Fatiha er dua. Al-Fatiha er dua. På tænk på, vi starter med at sige, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Noget af det, Allah han elsker mest ved en slave, det er, at han er taknemmelig over for Allah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Og så siger han, Rabb. En Rabb er den, der er Rabb for alle. Al-Alamin, for alle verdenerne. For alt, hvad der findes, er Allah Rabb. Allah den, der forsyner. Allah den, der giver risk. Allah den, der giver liv og død. Du siger alhamdulillah for det hele. Så du takker med at være blandt de taknemmelige. Du starter med at være blandt de taknemmelige. Ar-Rahman ar-Rahim. Ar-Rahman ar-Rahim. Hvad er det? Den mest barmhjertige, den mest nådige. Nu går vi over til hvilken mode? Du tilgiver os. Jeg takker dig, men jeg fejler. Du tilgiver mig. Ar-Rahman ar-Rahim. Maliki yawmiddin, med det samme minder Allah om hvad? Dommedagen. Dommedagen, vi skal en dag stå foran dig, og Allah, du vil lave hisab for, hvad jeg har lavet med mit liv. Alle de ni'am, jeg har haft, hvad har jeg brugt dem til? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nu går vi tilbage til noget aqidah, noget tawhid. Og Allah, når jeg spørger dig, så spørger jeg kun dig. Og når jeg spørger om hjælp, så spørger jeg kun hjælp om dig. Du får lige bekræftet din aqidah. Ihdina sirat al-mustaqim. Og Allah vejlede mig på den rette vej. Og prøv at lægge mærke til nu. Sirat al-ladhina an'amta alayhim. På den vej, hvor der har været det bedste af det bedste selskab. Og læg mærke til det. Når Rasulullah har givet os en vejledning til, hvordan vi kommer væk fra vores sayyiat, så har han sagt, udskift dine venner. Udskift dit selskab. Hvis de er folk, der får dig til at lave haram, så ved du, at det er der, det kommer fra. I Al-Fatiha, der er der en dua, der hedder, O Allah, lad mig udskifte mine dårlige venner med gode venner. An'amta, dem du har en ni'ma overfor, dem du har velsignet. Hvem har Allah SWT velsignet? Det er dem, der er troende. Det er dem, der elsker Allah. Det er dem, der er sandfærdige. Det er anbiya. Det er alle de folk, som har et forhold til Allah. Det er ikke den, der siger til dig, at du skal lave haram, eller du skal lave det ene eller andet. Og så siger Allah SWT til sidst, pas på, at du ikke bliver iblandt dem, som Allah har en vrede over. Hvem har Allah en vrede over? Dem, der ved, noget er forkert, men de gør det alligevel. Det er Allahs vrede på dem, der ved. Du ved, det her det er haram, men du bliver ved med at gøre det. Og Allah beskytter os også fra dem, der er totalt uviden omkring vores din. Går rundt og er faret vild. Og dårlig. Dem, der er faret vild. Og Allah, lad mig ikke være en af de der uvidende folk, der bare render rundt og ikke aner, hvad der sker. Forvirret og falder i fælder efter fælder. Al-Fatiha er en af de bedste duaer, vi laver. Hvor mange gange laver vi den her dua om dagen? 17 gange om dagen.
Og hvis vi efter 17 gange om dagen stadig har et dårligt selskab, stadig ikke har Allahs velsignelse, stadig ikke er mindet om Allahs dommedag, stadig ikke er taknemmelig, stadig ikke har bedt om tilgivelse, khalas, hvad har du brugt din 17 dua til? Hvad har du brugt din salat til? Den er mistet. Og det er det, der sker mange gange. Vi laver dua, vi beder, og vi gør det ene og det andet, men der sker ikke rigtig noget. Der er et eller andet galt. Og det er det, vi skal tilbage til at finde ud af. Hvad er det, der er galt? Ibn al-Qayyim, rahimullah, han nævner en rigtig, rigtig smuk fortælling. Hvor lang tid har vi nu? Kvarter? Okay. Ibn al-Qayyim, han fortæller omkring hans møde med folk, der var ubad, der elskede Allah. De siger nogle gange, folk de kommer ud i problemer. Og de her problemer, de gør hvad? At du bliver mindet om Allah. Før det, der var du måske uviden omkring Allah subhanahu wa ta'ala. Men nu der kommer der en ordentlig prøvelse, og du bliver slået omkuld, og med det samme, du kommer i tanker om Allah. Hvad gør du i den situation? Du begynder at gå i dialog med Allah. Du begynder at spørge Allah. Du begynder at græde over for Allah. Du begynder at mærke, at der er ikke andre end Allah, der kan hjælpe dig. Og du sidder midt i en stor problem, en stor prøvelse. Ibn al-Qayyim, han siger hvad? Rahimullah, han siger, nogle af de folk, der havnede i den situation, hvor de fik en stor prøvelse, og de begyndte at gå i dialog med Allah, lige pludselig, hvad skete der med de her folk? De begyndte at mærke sødmen af at være i dialog med Allah. Så meget så, at de begyndte at glemme det problem, de var i. Og den dhikr og tasbih og dua, de lavede med Allah, og det respons og den følelse, de fik, havde så stor en betydning, at Ibn al-Qayyim, han siger, rahimullah, at de her folk, de begyndte at sige, åh Allah, vent lige lidt med at besvare min dua, lad mig lige mærke sødmen af den her dialog lidt endnu. Så meget kærlighed fik de her folk til den dialog, de begyndte at få med Allah, at de glemte det problem, de var i, og de ønskede rent faktisk, at Allah skulle vente lidt endnu, fordi der var connection. Fordi typisk, hvad der sker, når Allah så har løst problemet for dig, khalas, alt er væk, hvad sker der med mennesket? Det utaknemmelige menneske, som vi er, hvad gør vi typisk? Så trækker vi os fra den dialog, så trækker vi os fra den dhikr, så trækker vi os fra den dua og den tasbih, og så begynder vi igen at mærke, at vi mangler sødmen. Og det er derfor, vi opsøger ikke de problemer, vi opsøger ikke fitna, vi opsøger ikke den her prøvelse, så vi kan få den sødme. Men hvis Allah han så sender den, så accepterer man den, og så udnytter man den til at få det forhold til Allah. Fordi sådan er Allah. Allah han siger nogle gange, jeg savner at høre fra min abd, så jeg sender ham lige en lille prøvelse. Og når han så mindes om mig, så bliver Allah subhanahu wa ta'ala glad og tilfreds. Og siger, at det var derfor, jeg sendte prøvelsen. For wallahi, jeg sendte den ikke, fordi jeg hader dig. Jeg sendte den ikke, fordi jeg vil straffe dig. Jeg sendte den ikke, fordi jeg vil være ond mod dig. Jeg sender den, fordi jeg savner din dua. Kom, lav dua til mig. Så jeg kan besvare, og jeg kan hjælpe dig. Nogle gange, Allah han sender de her prøvelser. Derfor. Og derfor man siger, wallahi, tænk kun godt om Allah. Aldrig nogensinde begynd at tænke om Allah, som vi nogle gange kommer til at tænke. Hvorfor Allah? Hvorfor Allah? Og vi begynder at tænke, vi har dårlige tanker om Allah. Vi må ikke have dårlige tanker om Allah. Vi må kun have husnul dhan over for Allah. De bedste tanker om Allah. Vid, at Allah han lytter og kan svare på din dua. Det er et faktum, vi må ikke glemme. Ha' oprigtighed i din dua. Ha' ikhlas i din dua. Gør det oprigtigt. Gør det ikke, fordi der er nogen, der har sagt det. Gør det ikke, fordi du har en eller anden værslig, du ved, opnået. Gør det ikke, fordi der er nogen, der kigger på og siger, åh, mashallah, prøv at se, han står og siger, ja rab, ja rab, mashallah. Nej, vær oprigtig. Og vi ved, at oprigtigheden kommer der, hvor ingen ser. Hvor der er mørkt, og der er ingen andre end dig selv, der ved det. Hvis du er ude og køre, det er kun dig.
hvis du sidder for dig selv, og du ved, der er med 100% ikke nogen, der lytter andet end Allah, græd der, lav din dua der, wallahi, det er den bedste form for dua. Lad mig lave den her i masjid, Allah, du ved, jeg har problemer og sådan noget, du ved, og alle sammen står og lytter. Shaitan, han er så god, for selvom du er oprigtig der, så god til at sige, mashallah, du er en muttaqi, og der sidder alle mulige folk og lytter. Du ved godt, du er en god muslim nu, og så lige pludselig, hold så er den dua, yani. Den er røget et helt andet sted hen. Ja, undgå at være utålmodig og give op på din dua. Noget af det værste, vi kan gøre, det er, oh Allah, nu er der gået en dag, nu er der gået 2 dage, du siger i din Quran, husk mig, og jeg husker dig. Nu har jeg husket dig. Er det ikke på tid, du husker mig? Men man begynder at blive utålmodig, man begynder at forvente, og man begynder, at der skal ske noget. Ja, som jeg har sagt før, jeg siger igen, hvem ved? Det er sekunder fra, at det bliver opfyldt. Sekunder fra, at det bliver opfyldt. Allah alam, det kan være det lige rundt om hjørnet. Men fordi du bliver utålmodig, ellers, der kom der en barriere. At kun ønske god og halal ting. Lad mig sige, oh Allah, lad ham der dø. Jeg spørger dig oprigtigt, lad ham dø. Eller oh Allah, lad ham få den der, den sygdom. Hader ham. Lad være med at spørge et eller andet også omkring, oh Allah, hun er så flot. Jeg ved godt, hun er ikke halal for mig, men er det muligt alligevel? Et eller andet haram, man spørger om. Allah, subhanahu wa ta'ala, selvfølgelig, I, vi ved det. Og jeg har også en regel, for hver gang I skal til at sige noget og gøre noget, og I siger bismillah, og det passer ikke med det, I skal til at gøre, halas, så lad være med at gøre det. I siger bismillah, og I skal til at se noget på nettet, som ikke er godt, I ved, jeg kan ikke sige bismillah, det har du din kriterie for, det må du ikke se på. Også det her med splittelse mellem familie. Åh, Allah, lad den her mand og kone gå fra hinanden. Åh, Allah. Ja, lad den gå fra hinanden. Nå, man skal ikke lave sjov med det her. Wallahi, Iblis. Største sejr hos Iblis for en shayatin er hvad? Er ikke, når han får nogen til at lave kuffer eller noget som helst. Det er, når han får en mand til at gå fra hans kone, eller en kone til at gå fra hans mand. Iblis, han får den her shaitan til at sidde på hans trone. Han går af sin trone og sætter Iblis, eller shaitan op på den og siger, du har opnået noget, der er noget af det bedste. Så lad være med at spille shaitans rolle og sige, oh Allah, jeg ved, de har problemer, jeg ved, de har problemer, måske jeg er bedre, jeg er en bedre husbånd til hende, jeg vil være en bedre ægtemand til hende. Oh Allah, lad den blive skilt, så jeg kan overtage. Yani, hvad er det for noget? Det er et stort problem. Astaghfirullah. God intention for ens dua, det har vi været inde på. For eksempel, når du siger, giv mig flere penge, så jeg kan bruge mere. Oh Allah, giv mig flere penge, fordi jeg har brug for flere Playstations og fjernsyn. Jeg skal lave mere israf. Oh Allah, giv mig mere, så jeg kan bruge mere. Den er ikke særlig god, den dua. Det kan godt være, at den grund, at du ikke får så meget af Allah. Og det kan være derfor, vi ikke har fået så meget. Men hvis du så siger til gengæld, åh Allah, giv mig flere penge, så jeg kan give mere til de fattige. Åh Allah, giv mig mere penge, så jeg kan give til masakin, der har brug for det. Så er der et element. Der er ikke noget galt i, du spørger, Allah, jeg mangler en lejlighed. Min kone og jeg, nu har vi fået mange børn. Åh Allah, giv mig en lejlighed. Giv mig en stor lejlighed. Ikke noget problem. Inshallah, bed om specifikke ting. Men der er også en anden sunnah, brødre og søstre, der er, at shuyukh, ulama, de siger hvad? Wallahi, den bedste dua, der findes, det er den dua, hvor vi blot roser Allah. Allah, han kender vores behov. Allah, han kender vores problemer. Allah, han kender, hvad vi ved. Når du roser Allah, og du fortæller, oh Allah, tilgiv mig, og giv mig det bedste i dunia, og det bedste i akhira. Rabbana atina fi dunya hasan, wa fil akhirati hasan, wa qina adhaban nar. Og du har bare 100 problemer foran dig, og du nævner ikke, oh Allah, der er også den der med min penge, den skal du også lige huske. Og så er der også den der med min kone, subhanallah, jeg har problemer med hende. Og så er der den her tredje datter iblandt. Hvis du begynder at lave sådan nogle dua, så begynder det at blive for småligt. Allah, han ved det. Allah, han ved, hvilke problemer du kæmper med. Lad være med at gå i detaljer. Men det er okay at spørge om nogle specifikke ting, men lad største del af jeres dua, det være, at I roser Allah. I hukommer Allah. Takker Allah. Gør alle de ting, som gør, at yani, du bliver en taknemmelig person af Allah. Og den her med, den her hadith, som også står i An-Nawawi Arba'in, der siger Rasulullah sallallahu alaihi wasallam,
at inna Allah tayyib. Allah han er ren. Wa la yuqbalu illa tayyiba. Allah er ren og accepterer ikke andet end rent. Og sandelig, Allah har beordret profeterne det samme, som han har beordret de troende. At de skal gøre hvad? At de skal spise fra det, der er tayyib. At-tayyibat. At vi skal kun spise halal. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam er ved at sige til Abu Huraira radiyallahu anhu, at Allah er ren og forventer kun det rene af dig. Han har beordret de troende det samme, han har beordret af Rasul. At spise ren. Thumma dhakara ar-rajul. Derefter så fortæller Rasulullah om en person. Han kommer fra en lang rejse. Og han har rigtig mange athar på, at han er rejsende. Han har støvet. Og han siger, ja Rab, ja Rab. Wa mad'amahu haram. Hans mad er haram. Hans tøj er haram. Hans drikkelse er haram. Han giver folk er haram. Og så vil man stadig forvente, at Allah besvarer hans dua. Så for os er det rigtig vigtigt at forstå, at vi kan selv være grunden til, at vores dua ikke kommer igennem. Hvis vi spiser haram, hvis vi drikker haram, hvis vi beklæder os selv med haram, hvis vi ikke er opmærksom på, hvad der går ind i vores mund, Allah han sætter en barriere. Og du kan stå og sige, ja Rab, ja Rab, ja Rab, hele dagen. Allah lytter, Allah ved, hvad dit problem er, men han prøver at lære os noget. Gå væk fra de haram ting og beskyt dig selv fra de her. Og det er en rigtig god hadith at kende, netop fordi, at den adresserer rigtig mange af de folk, der bor i et ikke-muslimsk samfund, hvor haram indtjening, haram føde, haram mad, haram drikkelse findes overalt. Selvom det også findes i de muslimske lande, men der er bare en sandsynlighed for, at det er endnu værre her. Men folk er så ligeglade. Folk er sådan noget, jeg har ikke fået min kød i dag. I ved, I har hørt om, hvad er det, vi kalder den? Slagterkrisen, skulle jeg til at sige. Halalkrisen. Folk, de har et problem med den her halalkrig. Hvorfor skal du gøre det haram for mig? Okay, khalas. Du vurderer, kig. Men i det mindste, vær kritisk. Fordi det kan være, at din dua bliver forhindret, hvis ikke du er kritisk. Vær kritisk med, hvad du sætter ind i din mund. Vær endnu mere kritisk med, hvad du giver dine børn. Så handler det dit ansvar. Du vil være dobbelt syndig, hvis du giver haram til dig selv og giver haram til dine børn. 5 minutter? Okay. Vi tager hurtigt adab og manerer i at dua. At rose Allah subhanahu wa ta'ala før en dua. At sælge salam på Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. I har lagt mærke til de fleste dua til sidst slutter på wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa salli wa sallim. Altid husk på, når I har lavet en dua, Allah han elsker, når det er, at vi sender salam og velsignelser på Rasulullah og hans familie, fordi det har en stor, stor, nobel element af din anerkendelse af Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. At løfte ens hænder. I ved, Allah subhanahu wa ta'ala, han siger en hadith, og wallahi, jeg har ikke forberedt mig, hvor den hadith er fra, og dens sanad og dens styrke. Jeg har hørt, at Allah subhanahu wa ta'ala, han siger, at en person, der kalder mig ved mit navn, løfter sine hænder. Allah er flov over, hvis det er, at han ikke besvarer den her persons dua. Forestil dig, åh Allah, du har alle dine betingelser på plads. Vi snakker ikke omkring, du har alt muligt haram. Men wallahi, oprigtigt, du ønsker noget fra Allah, og du ønsker det. Og det skal vi også snakke lidt omkring. Ting, der er skrevet, kan de ændres, kan de ikke ændres? Vi kommer kort ind på det. Men Allah subhanahu wa ta'ala siger, når en abd løfter sine hænder og spørger mig, jeg flår over, hvis det er, at jeg ikke svarer. I'm ashamed of it. Det, på engelsk, det lyder lidt anderledes. Og det skal være sådan flår forstået på den måde, at Allah flår sig. Men Allah har det ikke godt med, at Allah han ikke besvarer. Med andre ord, Allah elsker at besvare vores dua. Allah subhanahu wa ta'ala elsker at besvare vores dua. Så det er en god ting at løfte hænder. Og så er der det element med, at der er nogen, der så afslutter dua med, at de yani, mashallah, laver næsten wudu på dem selv efter dua. Der er elementer af, hvor Rasulullah, han plejer sådan, du ved, han plejer at læse, Rasulullah, Rasulullah, og plejer, ligesom. Men i dua generelt har man ikke set, at Rasulullah læste dua. Der er ikke en hadith, der fortæller, at han så plejer at lave wiping over hans krop og ansigt. Det plejer han ikke at gøre. Allah har det.
Ja, retning mod qibla. Lad være med at stå mod toilettet og begynde at lave dua, yani, eller lave et eller andet. Gør det mod qibla så vidt muligt, inshallah. At have wudu er bedst, men det er ikke en betingelse. At græde. Jeg ved godt, man kan tænke, jamen, skal jeg græde på kommando? Wallahi, hvis I kan græde på kommando, græd. Græd på kommando. Nej! Umar ibn Khattab radiyallahu anhu, han kom en dag og så, at Abu Bakr Sadiq og Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, de var ved at græde. Og han sagde, hvad græder I over? Han siger, fortæl mig det, så jeg også kan græde. Og hvis ikke jeg kan græde, så vil jeg selv tvinge mig selv til at græde. Wallahi! Fordi den øvelse, der kommer i, at man begynder at græde, når den bliver virkelig, oh, så bliver det en nydelse, når I er salat, og når I læser Koran, og I laver dua, og I begynder at græde. Man renser ud på en helt specifik måde. Så se, om I kan. Jeg ved godt, mange af jer, I griner lige nu, og I tænker, oh, er det ikke lidt overfladisk at græde? Det kan virke meget i starten. I kan endda føle jer lidt flove. I begynder at græde, så begynder I lige pludselig at grine og sige, jeg er ikke vant til at græde. Og folk kan have det her element. Wallahi, overse det. Lad være med at lade shaitan sige, det er da flovt, du står og græder. Du skal ikke stå og græde. Rasulullah, han plejede at græde. Sahaba, de plejede at græde. Du ved, nogle af de største sahaba i krig, som natten stod og græd. Hvad er det? At forvente det bedste fra Allah SWT. At bede med ydmyghed og frygt, håb og kærlighed. Bland det hele i jeres dua. Bed med bestemthed og vid, at Allah han lytter. Men lad være med at være arrogant og så sige, åh Allah, jeg har lavet den her dua, og jeg forventer, at den er på plads meget snart. Åh Allah, jeg har den her dua, og du ved, at jeg har brug for den, så du må hellere-agtigt. Den her takabur over, at du har en eller anden ret, vær ydmyg. Og have frygt, og have kærlighed, og have håb. Det er mange ting, man skal have i en. At du kun beklager dig over for Allahs vandring. Allah, det er en af de bedste ting. Og det bliver det sidste, inden vi går ind og laver adhan, så tillad mig lige at sige det her. I har sikkert lagt mærke til, at hver gang vi får smerte, hver gang vi bliver syg, hver gang vi får problemer, de fleste af os har den tendens til hvad? Opsøge folk. Beklage sig over for folk. Kontakte folk. Sige, wow, den er helt gal og sådan noget. Og efter flere dage, flere timer, hvad sker der så? Så kommer vi i tanker om hvad? Jeg skal lige huske Allah. Vi skal vende os til, at noget af det første, der rammer os, når vi kommer ind i nogle udfordringer og problemer, det er hvad? At vi tænker på Allah. Må Allah SWT tilgive os, I ved, dhikr og tauba før maghrib er noget af det bedste, så vi burde faktisk have stoppet 5 minutter før, men inshallah, vi kan nå det. Og Allah tilgive os for vores fejl og mangler, accepterer fra vores handlinger, accepterer fra os at være tilfreds med os og give os plads i Jannatul Firdaus, og vi fortsætter inshallah efter maghrib, med spørgsmål og et par elementer, vi har tilbage af dua. Barakallahu fikum.